This is a Chucky Beat production. Jo, velkommen til første afsnit af Sneaker Collector, eller Samler. Vi ved faktisk ikke helt, hvad fanden vi skal kalde det endnu. Men vi er faktisk på vej over til en af vores homies, en ven af huset og en tidligere ansat Reset, som er en kæmpe sneakersamler. Også hvis I har nogle forslag til nogen, vi skulle besøge, som også har en crazy samling, så skriv det ned i kommentarfeltet, fordi vi vil gøre, hvad vi kan for at komme og besøge. Og det behøver ikke at være i København, det kan både være Odense, Jylland, og hvis vi har budget til det, så rejser vi gerne til New York og besøger en anden dude derovre, hvis vi kan det. Nå, nu står vi foran Anders. Anders! Anders! Jo, hey Jay, vi kommer nu. Godt se dig. Ja, lige måde. Tak fordi vi må komme. Jo, selvfølgelig. Ja, kom ind her. Nå, du har jo fået at vide, at du har en vild samling. Ja, jeg har i hvert fald lidt for mange sko. Ja, hvordan har kæresten med det? Hun har det lidt stramt over, at vi har sådan en skovæg i vores soveværelse. Hvor er hendes ting henne? Hun har ikke nogen ting. Du kommer oprindeligt fra Norge, Yes. og hvor længe har du samlet på sko? Jeg tror, jeg har samlet nu snart i 15 år. 15 år? I den tur. Shit. Og hvad er den ældste sko, du har? Den ældste sko, jeg har, må være den her. Adidas Olympia. Den her sko er faktisk lavet på Gjøvik skofabrik på licens fra Adidas. Mhm. Det er en olympiade, hedder den. Det er det norske navn. Det er jo Nice. selvfølgelig en Adidas Olympia. Og den tror jeg er fra rundt 73. Så det må være den ældste sko, jeg har. Den er faktisk 10 år ældre end mig, Ja. den der sko. Jeg er fra 83. Præcis. Måske kan du også passe den. Det ved jeg ikke. Og de er jo sådan set uundværlige. Ja, Man kan ikke sige, hvor meget de er værd, fordi det findes sikkert ikke flere. Og noget, der er meget sjovt, er, at der står jo Made in Norway med original licens inde hvor i vildt. skoen. Og så står der skoen med de 3 striber på boksen. Hvor nice. Men også fortæl os lidt mere om, hvorfor begyndte du at samle på sneakers, du ved? Altså du har samlet på sneakers i 15 år. Ja. Det er jo længere tid end nogen af vores serier har levet. Ja. Jeg tror, det startede ved, at jeg stod på skateboard. Og der havde jeg kun et par sko om gangen. Og så havde jeg et par, som jeg gik med, og et par, jeg skadede med. Og så købte jeg et par Lakai Fade, som jeg så var helt klart inspireret fra en Nike basketsko, der hedder Garnett 3. Og så når jeg ligesom kunne se den der sammenhæng, så blev jeg meget mere optaget af, hvad folk havde på benene, og hvad folk brugte, og selve det der designaspekt blev meget interessant. Så jeg var nok en af de første i min sådan omgangskreds, der var inde på eBay. Og den første sko, jeg købte på eBay, den har jeg faktisk her. Som er en Nike Air Max 1 Teal fra 2004. Som er nok en af de Air Max 1's, som er mest eftertragtet lige nu. Og som man kan se, har jeg virkelig smadret den. Og jeg købte den på eBay for $40. Og så fik jeg en matchende tracksuit med. Men den her var aldrig brugt, desværre. Har du stadig traction? Nej, det har jeg ikke. Jeg gav den faktisk til en ven. Fedt. Jo, Theo, mand. Ja. Ja, det vil jeg gerne. Fucking filmer. Ja, fedt. Vi er jo kommet også, fordi vi ved, at du har en kæmpe samling af vintage sko. Og især Nikes. Vil du ikke prøve at vise os nogle af dem og fortælle os lidt om dem og hvordan du har fået dem og så videre? Bare wing it. Det kan jeg godt. Fedt. Skal vi se. Her har man for eksempel et par Pegasus fra 90. Og det er faktisk en damemodel, men det er min størrelse. Men problemet er, at jeg har aldrig haft mulighed til at bruge den, fordi sålen den simpelthen cracker. Og det er jo nu også problemet med at ligesom samle på de her vintage sneakers, er at man ved aldrig, om de kan holde eller ikke.
Og en anden ting, som man skal huske, det er, at man skal aldrig hive de der små poser med sådan nogle fugtkugler i. Fordi de suger ud al fugten fra sålerne, og så bare cracker de. Så det er en stor fejl, som mange gør, fordi de tror, at de skal holde det væk fra fugten. Men det ødelægger faktisk sålerne. Her kan man også se, hvordan den bare falder fra hinanden. Men den er jo ikke... den skal bare limes på igen. Den her Air 180, det må være min favoritsilhuet fra Nike, og måske også min favoritsilhuet of all times. Den har jeg også, den originale, der kom i 92. Den kom samtidig som den Ultramarine colorway. Men jeg synes den her er lidt federe, for den er lidt mere underspillet. Og det er en colorway, man ikke ser så tit. Og der er også sådan en lille booklet med, hvor der står om al teknologi. Og en anden sjov ting med den her sko er, at i den originale, så var der air i frontfooten. Men det har så Nike valgt at tage væk for at spare penge. Og så ved jeg, at ham, der hedder Hikmet, som har lavet Soulbox, han har lavet en film, der ligger på YouTube, hvor han slicer sådan en Air 180 en ny ind i to med en kniv, og så viser han, at der mangler air i den her sko. Så det er sådan nogle sjove ting, jeg synes er interessant. Du har jo også nogle sko, som er så sjældne, at selv for bekendte ikke har skoene. Og der har du jo en sjov historie med en af de der sko. Kan du fortælle os om det? Ja. Den her Adidas Response Light. Den fik jeg en mail i min inbox en dag. Der var en, der havde set på nettet, at jeg havde den her sko. Så jeg, at mail var fra Adidas, Herzegovina, deres hovedkvarter. Og han spurgte, om han måtte låne eller købe den, fordi de skulle lave en re-release af den her sko. Så det er meget sjovt, at selve releasen, der er der et billede af lige præcis den her sko, som er min, på sådan en lille infocard, der ligger i boksen. Jeg kan måske vise den der. Ja, gør det. Re-releasen, den har jeg også. Og det her er så det færdige produkt, der man får det her infocard med skoen i. Og altså har de lavet, er den helt identisk med den gamle, har de ændret nogle ting på den? De har ændret nogle ting. Den er ikke helt identisk med den originale. For eksempel de her bånd her, som er flettet, der har de kørt nogle printed bånd. Og så er det lidt forskellige design på den her lace jewel, og så er det også nogle af farverne lidt anderledes. Men ellers har de ramt den rimelig godt. Men jeg vil sige, hver gang brands laver sådan nogle re-releases, så klarer de aldrig helt at ramme den originale. Og det er også derfor, jeg synes, det er sjovt at samle på de her originale sko, fordi de har nemlig noget andet. Hvad er det, du har i år? Air Raji League. Ja, det er Stussy, lavet et samarbejde i år 2000 sammen med Nike, hvor de lavede faktisk den allerførste collabo-sko nogensinde med nogen brand. Og det var altså med Stussy og Nike. Og den har jeg en sjov historie med. Når Nike kom med deres re-release i 2014, cirka et år efter, når hypen var på sit allerstørste, så fik jeg en privat besked fra en fra England, der gerne ville købe den. Og han vil også give mig 10.000 kroner for at købe den her sko, på grund af at hypen var så stor. Og selv har jeg aldrig nogensinde overvejet at bruge så mange penge på et par sko. Det vil jeg ikke. Så du vil sige, at det var den første sko-collab af any brands nogensinde, hvor Nike ligesom trådte frem og sagde, at vi lavede den her collabo med, og den her gang var det ikke med en sportsstjerne eller basketstjerne eller noget af den stil, men med et brand. Lige præcis. Sindssygt. Ja, og det var Stussy, der faktisk startede hele collabo-ræse og al hype, der findes. Og det var den her sko. Den kom faktisk i en pack med en brun ind. Den har jeg ikke. Du bliver nødt til at fortælle, hvad det her drejer sig om. Hvad er det for? Ja, det er min upside down swoosh Nike. One of one.
Det var en sko, jeg fandt på eBay en gang for 5 kroner. Og den var simpelthen så sjov, at jeg ikke kunne lade være at købe den. Og hvad tror du resale price er på den? Resale er nok 4 kroner, som er lidt ældre nu. Men grunden til at jeg købte det er, fordi jeg bare elsker sådan nogle lidt sjove releases og lidt sådan nogle mærkelige quirky sko. Jeg kan vise nogle flere. For eksempel den her, som også har haft en re-release, som Sock Dart. Og det er den originale Sock Dart. Den første der kom, og den ser sådan meget sjov ud ved første øjekast. Den er blevet lidt flad. Den er lidt flad. Det er også bare fordi det er jo bare en sok med en sol på. Den her for eksempel, Storm Beacon, er også sådan, en af de modeller, som jeg synes er meget undervurderet. Som bare lavet for at kunne blive fjerne alt vand efter du har løbt. Så det er faktisk den første sko nogensinde, der har en 3D-printet upper indvendig, så man kan se igennem. Og så er det tyndt lag mesh oveni. Og det er fordi simpelthen den skal tørre hurtigt, når den bliver våd. Mm. Det her var faktisk en af mine seneste køb, som er en made in UK New Balance 996. Som er meget, meget sjældent. Jeg har aldrig set sådan en 996 lavet i UK før. Og boksen er jo som om den kommer lige fra fabrikken. Jeg tror den her sko nok er fra slutningen af 80'erne. Mm. Og den holder stadig. Og det er også en af de sådan med sjovere ting, jeg har. Jeg synes New Balance, de har en helt anden kvalitet, end det nogle af de andre brands har. Og den sko, jeg har på, det er en 1300 JP fra 2010. Og jeg har også en JP2 her, som kom i 2015. Og den her sko er meget sjov, fordi den kom i 1985 for første gang. Og så efter det, så har den kommet hvert 5. år. Og det fortsætter den også med. Mm-hmm. Og i forhold til materialer og shape og farver, så synes jeg, at det her er måske den bedste sko, jeg har set til nu. Det er helt klart min favorit. Og den sko, jeg bruger rigtig, rigtig meget. Og det er også sådan en rigtig nørdesko. En rigtig samlers nørdesko. Så jeg glæder mig til 2020, når jeg kan købe et nyt par. Par nummer 3. Den her 670 VD. VD står for Victor Dixon. Som var en fabriksarbejder på fabrikken. Flimby-fabrikken i England. The New Balance. Og den er med i en pack, der de lavede 3 modeller, som skulle hædre fabriksarbejderne. Så de her 3 fabriksarbejdere, de fik vælge hver sin sko, som de bedst kunne lide. Og så fik de vælge, hvad for nogle, eller stå for den sko. Og det synes jeg også er sådan en rigtig clean, nice New Balance. 670 er også en af mine favoritmodeller. Mm. Ellers ingen hemmelighed, at Sneakers & Stuff har lavet rigtig mange gode collabos. Og den her synes jeg også er en af de sådan, mest vellykkede, de har. For det er den 577 med en helt hvid midsole. Den plejer at være delt op i 2 forskellige farver. Men lige den her release er helt hvid med grå. Og så er det sådan noget sindssygt lækkert Nubuck læder, der er på. Man kan jo sige, at du køber sko for at have dem på, og fordi du synes, der er en fed historie bag skoene. Og du ikke køber sko for at resell. Vi har jo alle sammen resell nogle sko, men majoriteten er også køber sko for ligesom at gå i dem. Men du har jo en speciel form for kærlighed for sko. Hvordan synes du resell-markedet i dag og gamet er? Hvordan synes du det der med at sidde i kø, folk køber sko udelukkende for at tjene penge, for at sælge det videre? Nu er jeg jo ikke så interesseret i de sko, der har den allerhøjeste hype. Som du ser, så samler jeg jo på sådan nogle gamle sko. Og de har jo også en hype, men inden for et andet marked. Og prisen bliver ikke presset på samme måde. Men det, som er det sjove med resell, er jo, at før
For eksempel i 2005, hvis man skulle have den der Staple Pigeon sko, så kunne man ikke få den, fordi der var så mange, der købte den. Og der var ingen, der købte den for at reselle den. Mens nu, så kan man jo faktisk købe alle sko, no matter what. Det er jo meget, meget nemt at få tag i på en sko, du har lyst på, fordi at alle reseller. Så på en måde kan man også se på reseller som din personal shopper. Han sidder i kø i 15 timer i regnvejr, og du sidder online og bare køber din sko. Det koster bare lidt mere. Men det vil også koste mere, hvis du taber en dag med arbejde for at sidde i kø. Så på en måde er resell bare dejligt, hvis du bare vil købe nogle sko, fordi det har gjort det nemmere. Men på en anden måde er det der med, at det driver priserne op, er jo en uting. Det kan jeg ikke så godt lide. Nå, Anders, tusind tak, fordi du inviterede os ind til dit hjem og vil vise alle vores serier, din sneakersamling og hvorfor og så videre. Tak fordi I fulgte med. Hvis I har nogle idé til, hvad vi skal kalde vores show, skriv ned i kommentarfeltet. Plus, hvis I kender en rigtig fed sneakersamler med en fed historie og en stor samling, skriv det også ned i kommentarfeltet, så vil vi gøre, hvad vi kan for at besøge jeres homie eller hvem det nu er. Tak fordi I kiggede med. Vi ses i næste afsnit.